tusind tak til alle jer, der har kommet her til aften. Jeg er virkelig glad for. I aften så skal vi tale om, hvorvidt brunt fedt kan forbedre vores helbred. Og jeg vil starte med et citat fra min svenske mormor. Hun sagde altid, man skal svettas ind sommeren og frysa ind vinteren. Og det betyder jo, at man skal have lidt ekstra tøj på her til foråret, fordi man skal vende sig til den varme, der kommer om sommeren. Og så skal man have lidt mindre tøj på i efteråret, så man vender sig til den kulde, som kommer med vinteren. Og det her gamle ordsprog, det viser os, at mennesket har en evne til at tilpasse sig forskellige temperaturer. Det her er mine børn, og de fryser aldrig. Og alligevel så kan jeg ikke blive ved med at sige dem, til dem hver dag, kan jeg ikke tage lidt mere tøj på. Men nu har det så lært at sige, at mor, vi fryser ikke. Vi har faktisk mere brunt fedt, end du har. Og det er rigtigt, fordi børn har meget brunt fedt. Og det kan I se her, den brune farve, som I ser her, det er det brune fedt hos helt nyfødte. De har meget brunt fedt. Og det er altså en type af fedt, der kan producere varme. Og det er faktisk rigtig vigtigt, når vi er nyfødt, at vi har det her fedt. Fordi vores forbindelse mellem nervesystemet og musklerne, det er ikke færdiguddannet endnu. Og det gør, at vi er beroende af det brune fedtforhold på varmen. Og det ændrer sig så, og vores første år i livet, så kan vi også bruge musklerne til at danne varme. Og det gør vi med det her lidt ubehagelige muskelrystelser. Så i lang tid, så troede man faktisk, at voksne ikke havde så meget brunt fedt. Og det var noget, der børn havde, og det var godt for at holde dem varme, og så var det det. Men det var alligevel nogle forskere, som stadigvæk syntes, det var ret så spændende med det her fedt. Og det kiggede så på mus, og det kunne se, at hvis musen boede i det kolde temperatur, så havde den rigtig aktivt brunt fedt, og den producerer virkelig meget varme. Faktisk kunne det producere så meget, faktisk var det så aktiv i sin varmeproduktion, at den også bildede det her brunlige fedt i det hvide fedt. Og det kaldte det for beige, fordi det var beige. Og det meget spændende, som det også fandt, det var, at de her mos, det holdt sig meget slanke og sunde. Fordi det brugtes rigtig, rigtig meget energi. Så de kunne spise alt, hvad de ville. De fik rigtig meget mad med fedt. Alligevel så var det sunde og slanke. Det var ret så spændende for musen, men hvad skal vi egentlig bruge det til i mennesker? Fordi vi har jo måske ikke så meget brunt fedt, tænkte de dog. Men så skete det noget. Det skete det, at det var nogle af de her brunt fedt forskere, som kiggede over til et andet felt, et helt andet felt. Og det var cancerfeltet. Og i cancerdiagnostik, så har man i lang tid brugt det, der man kalder PET-CT-scanning. Og PET-CT-scanning, det er noget, man gør for at finde tumører. Fordi tumører er meget aktive. De tager op meget sukker. Så det, man kunne gøre, det var, at man kunne sprøjte ind sukker, glukose, der var mærket med radioaktivt, en radioaktiv molekyl. Og så kunne man tage det her billede med en sådan PET-scanning. Og så kunne man faktisk se, om det var en tumør, og hvor den var. Og så kunne man tage den væk. Men det, der var i cancerfeltet, som var meget irriterende, syntes cancerlægerne, det var, at nogle gange så havde den her forstyrrende baggrund. Og det vidste, at det ikke var cancer eller tumor. For det var altid det samme mønster. Og det fandt også ud af, at hvis man holdt de her patienter varme, så forsvandt den her signal. Og det lavede de så, det var noget, de talte om, og det skrev måske ned i en rapport, og så var det nogle brunfedtforskere, som fik fat i den her rapport. Og de blev jo helt vilde, fordi det må jo være brunfedt, tænkte de. Og så kom de ud med den her review, en oversigtsartikel om alle de her samlede beviser fra cancerfeltet, og så sagde det, at vi har faktisk brunt fedt i voksne også. Og det er jo meget spændende, for tænk om vi kan bruge det til en måde at komme af med overvægt og blive mere sunde i det. Og ham der var først, han var en dansker. Og så tog det 2 år,
Og efter det, så kom der ud mange flere studier, som viste, at det var rigtigt tænkt. Det her var faktisk brugt fat i voksne. Vi kan se det her på den her snurrende person. Det sorte her, det er det aktive brune fat i voksne mennesker. Og det der var mange flere studier, der bekræftede det, som kom ud ungefær den samme tid. Og der, når det skete, så var jo hele feltet var meget, meget glade og meget spændte på, hvad det nu skulle ske. Og det har sket en del siden da, og det vil jeg da fortælle jer om nu. Så blandt andet så har man kigget på, hvor meget brunt fat vi kan have som voksne. Og der er det en studie, der har kigget på 12 personer, som er blevet PET-scannet, mens det var koldt. Og så har man lavet den her oversigtsopsummeringsmand, kan man kalde det. Og her kan I se, at det røde her, det viser, hvor sammenlagt, hvad alle de her personer havde brunt fat. For det er meget forskelligt nemlig, hvor meget de har. Og det blå, det viser det fedt, som er helt connected med det her røde aktive fedt. Så der kom det forskere frem til, at totalt så kan vi faktisk have mellem 1,5 og 2 liter brunt fedt, men det hele er ikke aktivt. Det varierer meget mellem person til person, og det er også cirka 4% af den totale fedtmasse. Det er også lidt forskel på, hvordan det her fedt ser ud mellem mennesker. Og man kan se, at og det her er faktisk en gammel studie, som blev lavet i 70'erne, hvor man kiggede på kadaver og kiggede på mange forskellige aldersgrupper også. Og man kunne se, at i de mennesker, der var under 20 år, der havde de det her fedt, som næsten ikke indeholdt nogen fedtdråber overhovedet, fordi det havde formentlig blevet brugt allerede. Det tyder på, at det er mere aktivt. Mens når vi bliver ældre og ældre, så får vi mere fedt i vores brune fedt også. Det bliver ligner mere og mere hvidt fedt faktisk. Og det har man så vist i en senere studie, som er lavet med PET-scanninger, at i unge mennesker, som er i 20'erne, der er det omkring 70%, der faktisk har aktivt brunt fedt. Men så kan I se, at det mindsker med årene, men stadigvæk, så kan man godt have brunt fedt, som er aktivt, også i en højere alder. Det her er en typisk udseende på brunt fedt, og kan se, at det er ret så heterogent. Det er en blanding af de store, runde, hvide fedtceller, som er helt fuld med fedt. Og så er det også nogle mindre celler, der har flere små fedtdråber. Det er de brune fedtceller. Og man kan kigge på det også med en metode, der hedder elektronmikroskopi. Så kan man se lidt bedre. Her har vi en del af en hvid fedtcelle. Og hele det her, det er fedt. Og det organelle, man har, det er lidt presset op til siden. Så vi har en cellekerne her, der er helt lidt aflang i det, fordi det er ikke plads til mere. Og så er det nogle små mitokondrier her på siden. Og om vi sammenligner det med brunt fedt, så har vi meget mere plads faktisk. Der har vi mange små fedtdråber, og det er mere plads til mitokondrierne. Man kan se det her fine mønster i dem. Og det er også plads til at have en rund cellekerne. Mitokondrierne er meget vigtige for funktionen i brunt fedt. Mitokondrier er vigtige for alle celler, og også hvidt fedt. De kan lave energi. De kan lave den her meget energirige molekyle, som hedder ATP, som man kan bruge i alle processer i kroppen. Det er alle enzymatiske processer. Men og i hvidt fedt, så kan man faktisk bruge det til at bygge nye fedtdråber, for det tager også lidt energi. Men i brunt fedt, der kan det blive brugt til at danne varme. Og det gør det med en molekyl, der hedder UCP1, eller Uncoupling Protein 1. Og jeg vil fortælle jer lidt mere i detalje, hvordan det går til. Så når vi føler os kulde, så kommer nervesystemet og aktiverer det brune fedt. Og det gør det med en molekyle, der hedder noradrenalin, som aktiverer fedtcellen. Og det vigtige, det sker, det er, at de her fedtdråber,
det bliver opløst i lidt mindre bestandsdele, lidt små fedtsyrer, der kan bruges af mitokondrien. Og den energi, som mitokondrien får, den bruger den til at bygge op en membranpotentiale. Og den membranpotentiale, den vil normalt set blive brugt til at danne ATP. Men her har vi UCP1, som sidder som en kanal gennem mitokondrien, og den frikobler mitokondrien. Og det er der, som vi har en omdannelse til varme af den her energi. Og så må I tænke jer, at vi har masser af de her fedtceller og masser af de her mitokondrier i hver fedtcelle. Og det er der, vi kan få energi fra det, eller varme fra det brune fedt. Så brunt fedt, det brænder faktisk fedt for at producere varme. Og så er det også en anden vigtig ting, der sker, når hele den her proces er aktiv. Og det er, at det aktive brune fedt, det tager sukker og fedt op fra blodet, fra vores blodcirkulation. Og det er meget godt. Og hvorfor er det godt? Jo, det er fordi, vi vil ikke have en masse sukker og fedt i vores blodkar. Fordi sukker, det forstyrrer jo en masse ting. Det kan være toksisk for vores organer. Og fedtet, det kan sidde sig på indsiden af karen og gøre, så blodet ikke kan komme frem ordentligt. Og vi får en hjerte, bliver nødt til at arbejde hårdere. Og vi får et højt blodtryk, og det hele bliver bare virkelig dårligt. Så det vil vi ikke have. Og nu vil jeg fortælle jer om en ret så ny studie, hvor man har kigget på en hel masse mennesker, som har blevet PET-scannede. Og det er personer, der har blevet PET-scannede, fordi de havde cancer, eller det var mistanke om, at de havde cancer. Det er alle forskellige kropstyper. Men fordi de havde så mange, så kunne de dele dem op i grupper, hvor man havde brunt fedt, og hvor man ikke havde brunt fedt. Og det var 5.000, der havde det, og 2.000, der ikke havde, 10.000, der ikke havde det. Og dem kunne man så parre på køn og alder, så man kunne virkelig sammenligne de her to grupper. Og så kiggede det blandt andet på, hvor meget fedt har det så i blodet, hvis det har brunt fedt eller ikke brunt fedt. Og der kunne de se, at hvis det ikke havde brunt fedt, så havde det faktisk en højere niveau af fedt i blodet. Det var ikke så godt. Så var det måske den her billede, som kom tilbage. Og så kiggede jeg også på sukker i blodet, og det var en lige så skidt, om man ikke havde brunt fedt, så havde man en højere niveau af glukose, sukker i blodet, og der har vi jo en risiko for diabetes. Og det skal jeg sige, det er type 2 diabetes, og som de kiggede på. Og her så gjorde det også det, fordi de havde så mange, så kunne de gøre grupper. De kunne dele op dem i forskellige kropstyper. Så de havde normalvigtig, overvigtig og svært overvigtig. Og så var de meget interesserede om det var en forskel mellem grupperne i det her mellem dem, der havde brunt fedt og ikke brunt fedt. Og her har vi jo, om man er svært overvægtig, så har man jo en øget risiko for at udvikle diabetes. Og her kunne de faktisk se også, at dem, der havde brunt fedt, det var meget færre af dem, der havde diabetes. Så her har vi faktisk i alle grupper en mindre risiko for at udvikle diabetes, hvis man har brunt fedt. Og det her er jo et sammenhæng. Det betyder jo ikke, at hvis du har mere brunt fedt, så får du mindre diabetes. Men det er et sammenhæng, som er meget, meget interessant at undersøge grunden til. Og nu skal jeg fortælle jer, hvordan brunt fedt aktiveres. Og det gør det jo, om man er kold. Og det, der sker, det er jo, at vi har nogle nerver, som sidder på vores hoved, også inde i kroppen. Og det er vigtigt, fordi vi vil ikke være for varme, vi vil ikke være for kalde. Kold, vi var helt perfekte, og derfor så har vi de her nerver, som sender signaler til hjernen, om vi er for kolde. Og det, der sker så i hjernen, så tænker den efter, og så sender den signal ud til det brune fedt, også til muskel faktisk. Men, og der har vi en meget specifik aktivering via nervesystemet. Det er ikke nogen anden, der bliver aktiveret, det bliver bare det nerve, som går til det brune fedt, det bliver deaktiveret. Men det er der er også en anden måde at aktivere brunt fedt på. Og det er i binyren. Så
kan vi faktisk producere adrenalin og noradrenalin. Og hvornår gør vi det? Jamen det gør vi måske, når vi kommer i chok, eller når vi bliver stresset, eller om vi bliver rasende. Har I mærket det? Så kan man blive varm. Og det er faktisk, fordi vi får adrenalin på slag. Det er den fight or flight response. Og der bliver det en hormonel aktivering. Og det er jo ikke bare det brune fedt. Det er jo hele kroppen, som kommer i den her situation, der man skal være klar til at kæmpe. Og så får man også aktiveret sit brune fedt. Og med den her viden, så beslutter vi os for at kigge på vinterbader. Fordi vinterbader, det bliver jo udsat for kulde. Det bliver også udsat for chok, kan man sige, når det går ned i det der virkelig kolde vand. Og det her er et studie, der Susanne Søberg, som var tidligere PhD-studerende i min gruppe, har lavet. Og det hun gjorde, så hun rekrutterede vinterbadere. Og det var erfarne vinterbadere. De havde badet i mindst 2 sæsoner. Og det badede så 2-3 gange om ugen, og det gik også i sauna. Og så rekrutterede hun også forsøgspersoner, som, kontrolpersoner, som var parret med henblik på alder og køn og vægt. Så det var alle sammen under 30 år gamle. Så det var unge, raske mænd. Og så kiggede vi først på, om det havde mere brunt fedt. Det havde det ikke. Det her, begge grupper kunne faktisk aktivere sit brune fedt, når det blev kulet ned i laboratoriet med et kuletæppe. Og det kan I se her. Det gjorde det så med forskellige, på forskellige mængder, men alle kunne aktivere det brune fedt. Men vi synes alligevel, det var meget spændende, for vi havde jo alligevel en gruppe, der blev eksponeret for det her kulde meget tit, og også den her chok, som vi var interesseret i. Så vi kiggede lidt på, hvordan det så ud mellem de her 2 grupper. Og vi kiggede på, blandt andet så lavede Susanne det her eksperiment, da hun tog ind de her personer i laboratoriet og studerede dem over en hel nat og en hel dag. Så 24 timer. Og en ting, vi var interesseret af, det var, hvordan deres stressniveauer i blodet var. Og der målte vi kortisol, og det er jo et hormon, som er et stresshormon, og det er ret højt om morgenen, og så går det ned om aftenen, tidtiden er det som lavest, og det er der, det er godt at falde i søvn. Men det, som Susanne også gjorde, det hun listede ind om natten og tog prøver på det her personen, der sov, og det var unge raske mænd, så det så bare. Og så kunne hun se, at vinterbaderne, de havde faktisk virkelig lave niveauer af kortisol. Og det kan man jo godt tænke sig, at det kunne have en god påvirkning på det her søvn, og at det kunne være måske mindre stresset om natten. Det Susanne også gjorde, det var, at hun lavede en sukkertest. Og det er sikkert nogen af jer, der har gjort det også. Man får at drikke en rigtig, rigtig sød vand, og så tager man blodprøver efterfølgende, og så ser man på, hvor hurtigt det her sukker forsvinder fra blodet. Det gjorde hun så, og det er jo ret, det har vi talt om allerede, det er virkelig godt at få væk det her sukker fra blodet hurtigt. Det vil man ikke have for højt af. Og her var det faktisk også en meget stor forskel. Så her kan man se, at vinterbaderne, det har faktisk en virkelig hurtigt kommet ned i lave niveauer i sit blod, sammenlignet med kontrolpersonerne. Så det var virkelig godt. Så vinterbader er bedre til at håndtere sukker, i hvert fald dem, vi kiggede på. En anden ting, vi gjorde, det var at finde ud af, hvor meget energi de her vinterbader bruger, når det bliver koldt. Og vi brugte så en teknik, som hedder infrarød termografi. Og her så bliver det, og det gør, det er, at man tager et billede af varmen, der kommer ud fra huden. Og det kan vi se, at her kunne vi se, at vinterbaderne, det bliver meget mere varme end kontrolpersonerne, når det bliver kullet ned. Så det er som at det producerer mere varme, og det afgiver også mere varme fra sin hud. Og det passer da også sammen med, at det brugte mere energi. Så det bruger mere energi til at varme sig op, og det kan I se her helt til højre, at
i lilla, at vinterbønner, de kommer højere op i energiforbrug, i kaloriforbrug, når det bliver kullet ned. Så vinterbønner har en høj varmeproduktion, og det bruger også mere energi ved kulde. Nu skal jeg ikke tale mere om vinterbønner. Nu skal vi over til en anden studie, som Naja Jespersen, som også er en tidligere PhD-studerende i min gruppe, har lavet. Hun har kigget på fedtet, der er omkring nyrerne. Og det er faktisk også brunt fedt. Og hun kiggede så på raske nyredonorer, som var i 60'erne. Og hun kunne så se, altså her ved vi jo godt, at det ikke er så stor sandsynlighed, at de har aktivt brunt fedt. Men hun kunne se, at det var nogen, der havde det her typiske brune fedtmorfologi, som jeg viste jer for, i starten af foredraget. Og det var, at det er en blanding af det her meget hvidt fedtagtige celler og det mere brun fedtagtige celler. Og det vi gjorde så, det var, at vi også isolerede fedtstamceller fra det her fedt. Og dem kan vi så vokse i plader som den her for eksempel, som vi bare sætter ned cellerne i, og så får det lidt mad, lidt væske, og så kan vi sætte dem ind i 37 grader, og så kan det være der. Og det kan vi lige sætte rundt. Der ikke var noget celler i. Helt rent. Steril. Okay, så vokser vi de her celler, til det bliver helt tætte, og så skal vi tilsætte forskellige faktorer, så det faktisk udvikler sig til fedtceller. Og det, I kan se her, det er de små hvide prikker. Det er fedtdrupper, som begynder at dannes i de her celler. Og vi kan fortsætte med den her udvikling i 12 dage. Og her har vi så stimuleret de her celler med noradrenalin. Og det gør, at de udtrykker det her protein UCP1, som er så vigtigt for brun fedtfunktion. Så det, som var virkelig interessant med det her studie, det var, at vi fandt den her type af brun fedtmorfologi, det fandt vi tæt på på binyren. Og binyren, det er jo der, vi har en frigivelse af noradrenalin og adrenalin, som jo aktiverer det brune fedt. Så det tænkte vi, det må måske hænge det samme med det. Men det, som også var meget interessant, det var, at når vi isolerede stamceller fra forskellige steder omkring den her nyren, så kunne vi se, at alle celler, det spiller ikke noget, det betyder ikke noget, hvor det kom fra. Alle celler udvikler sig til brune fedtstamceller, til brune celler, og det tyder jo på, at vi har brune fedtstamceller omkring vores nyrer, selvom vi er i 60'erne, og sikkert også, hvis vi er ældre end det. Og det synes vi var meget spændende. Så fordi, tænk om vi kunne aktivere de her celler, så det bliver brunt fedt og aktivt brunt fedt i alle mennesker. Og det var det da en anden studie, der fandt på en måde på at måske at gøre. Fordi den studie, det brugte et stof, en drug, der hedder mirabegron. Og mirabegron, det er et stof, som aktiverer brunt fedt på ungefær den samme måde, som noradrenalin vi gør. Og det gav så deres forsøgspersoner med mirabegron ikke kun en dag. Det gjorde det hver dag i 28 dage. Og så skærnede det dem. Og så kunne de faktisk se, at de fik en øget mængde brunt fedt efter den her behandling. Men, og de kunne også faktisk se, at i den her, og det synes vi var meget interessant, lige i den her område ved nyrerne, så kunne de også se en øgning af brunt fedt, og som tyder på, at det faktisk kan gå og aktivere de her fedtstamceller. De kunne også se, at de her forsøgspersoner de blev mere insulinfølsomme, det vil sige, at de blev bedre til at tage hånd om sukkeret i kroppen. Men problemet var, at fordi man spiser det, og så kommer det ud i tarmen, og så kommer det ud i blodet, og så kommer det bare i hele kroppen. Så det blev lidt uspecifikt. Og derfor så gik det også, så påvirkede det også hjertet. Så de her personer fik en højere puls og et højere blodtryk. Og det var jo ikke så godt, så det kan man jo ikke rigtig bruge, om man skal behandle folk, som i starten faktisk måske har højt blodtryk.
Så det bliver det nødt til at arbejde mere på, og det vil jeg også, at det gør. Noget, der vi fokuserer på i min gruppe, det er, om punktfat sassanerer molekyler, der kan fungere som signalmolekyler til andre organer eller andre celler, og dem kalder vi for bartokiner. Og det er lavet nogle studier på de her bartokiner. Vi har lavet en studie på et protein, der hedder EPDR1, som viser sig, at det aktiverer faktisk også brunt fat. Så det er måske noget, man kan bruge lidt mere specifikt lokalt på den her måde. Og så er det også andre studier, der har vist, at det kommer bartokiner, som stimulerer glukoseoptag. Og der er også nogen, der har vist, at efter man har spist, så kommer der en signal fra tarmen, som lige går over det brune fedt, som dirigerer den her signal til hjernen og siger, at nu er vi med det. Vi er helt ikke med det, men vi er med det. Og det er også noget, vi kigger på. Så kommer vi tilbage til, om brunt fedt kan udvikles i hvidt fedt hos mennesker. I kan godt huske den her mus, som jeg vidste, det startede med det her beige fedt, måske. Og det er man også meget interesseret i, om det kan ske i mennesker. Så det har, og det er, det findes, at det tydeligste eksempel, vi har, det er desværre er det en sygdom, som hedder fibromyalgia. Og her har vi igen binyren i spil. Her har vi en tumor i binyren, og den resulterer i overproduktion af noradrenalin. Og det gør så, at vi får en øget brunt fedt morfologi i fedtet her. Så til venstre så ser I det normale fedt fra en rask kontrolperson, og til højre ser I her det fedtet fra en fibromyalgia patient, som har blivet, og det har også blevet farvet for UCP1. Så det brune I ser der, det er fedtceller, som har UCP1. Men det mest overbevisende eksempel, det kommer faktisk fra en dansk forskergruppe. Og de lavede et case study. Altså det var en person, som de kiggede på. Og det var en person, som havde været rundt til mange forskellige læger faktisk. De kunne ikke finde, hvad det var fejl på ham. Han var meget varm. Og så til slut, så blev han endelig PET-scannet. Og så kunne de se det her. Og nu er vi vant til at kigge på det her billede, og så kan I måske se, at han har ekstremt meget brunt fedt. Men han har det også, i sit hvide fedt, har den også brunt fedt aktivitet. Og når det tog den her tumør, det var så en tumor i binyren, som han havde, og når det tog den væk, så forsvandt det her, den her aktivitet. Så, og det, som var interessant med den her studie, det var også, at det brune fedt var ikke i underhusfettet, det var kun i det indre mavefedt, det viscerale fedt. Og det var også interessant med henblik på en helt ny studie, som viste, som kiggede på enkelte celleniveau. Altså man kan kigge på, man kan helt finde ud af, hvad det er for populationer som af celler, vi har. Og det gjorde det i den her studie. Og det viste så, at i det viscerale fedt, altså det, som sidder herinde i, der har vi faktisk brune fedtceller, men i det subkutane fedt, altså underhusfedtet, der har vi en anden type af fedtceller, som er virkelig god til at opbevare fedt. Og det er meget godt, det ved vi nu. Vi vil ikke have fedt i blodet, vi har fedt i væven. Så det er faktisk et virkelig godt fedt at have. Vi synes, det er meget spændende i en forskergruppe med de her forskellige typer af fedtdepoter, og hvad de har for funktion, hvordan de udvikles. Og det samarbejder vi meget med hospitaler om. Så vi kan tage fedtbiopsier fra underhudsfedt, det er det, som sidder lige under huden. Det kan vi gøre med det får så bedøvelse, og så bruger man sådan her nålebiopsi. Men hvis vi skal have det inde i fedt, så bliver vi faktisk nødt til at samarbejde med kirurger, som laver en operation i det område, som vi er interesseret i. Så for eksempel, om vi skal have brunt fedt, så skal vi have nogen, der gør en operation i halsregionen. Det kan være en TOD-operation. Vi har også det her nyre fedtet med nyredonorer eller nyrecancer,
operationer, og det helt viscerale fedt, ja, det kan vi få fra galdstens operation eller gastric bypass. Og jeg vil gerne vise jer lidt fedt faktisk. Så det har jeg taget med. Det er min mand, der har pakket den her. Han er også fedtforsker. Han sagde, du bliver nødt til at vise det, Camilla. Det er meget god fedt. Okay, så ja. Det bliver spændende. Så det har jeg taget med. Så vil jeg starte med at vise. Jeg skal ikke sende det rundt. I skal ikke være bange. Vi starter med det her. Det er en benmarver. Og her har vi så fedtceller hele vejen herinde. Og det har vi ikke talt om, men det er faktisk en blanding mellem, det indeholder en speciel type af stamceller, der kan udvikle sig til både adiposyt til fedtceller, men også til benceller. Så der har vi også en balance mellem de to celler. Og det er inde i benmarven. Og så skal vi se, hvad vi mere har. Pak dem ind. Her har vi det fine, hvide underhudsfedt. Det er meget godt, det er helt hvidt, og det indeholder så de her celler, som er virkelig gode til at bevare fedtet og holde det helt sikkert, så vi ikke får det i vores blod. Det skal vi passe på. Så har vi de her. Det er lidt mere gult i det. Det er det viscerale fedt. Det sidder lidt mere inde i kroppen. Det bruger man til at holde alle sine organer på plads. Og det er det, der kan blive lidt, det kan blive lidt dårligt, hvis det bliver for meget af det, så kan det blive inflammeret, og så kan vi blive syge af det. Så det skal man helst ikke have for meget af. Men det skal være lidt, så det kan holde styr på vores organer. Og til sidst, så har vi det her meget, meget smukke fedtnet. Og det er et net, som sidder mellem det underhudsfettet og det indre viscerale fedt. Og det er sådan meget tyndt og fint fedt, som ikke er lavet så meget forskning på, fordi det er meget svært at tage biopsier, det kan I godt se. Men det er alligevel, det er også noget, man kan bruge i når man laver mad. Det har min mand også fortalt mig, så kan man bruge det omkring kød. Det er ham, der gør det i vores familie. Ja. Så det var det. Så vil jeg gå videre i præsentationen. Jeg har ikke noget brunt fedt desværre. Det er lidt svært at få fat i, så det har vi ikke med i dag. Jeg skal nok sige det til min mand. Så er det sammen. Okay, så vi var så meget interesserede af at kigge på det her forskellige fedter på, og hvordan det udvikler sig, og hvordan kan vi finde ud af, hvordan man skal gøre hvidt fedt til brunt, for eksempel. Så vi isolerede fedtstamceller fra alle de her forskellige depoter, brunt fedt og hvidt fedt depoter, og så kiggede vi på dem i tidlig udvikling. Og vi troede, at vi skulle finde en brun fedtstamceller og en hvidt fedtstamceller, og det var vi bare helt sikre på. Men det skete jo ikke, fordi det sker aldrig det, man tror. Men vi fandt så en, hvad vi kan kalde en tidlig fedtcelle. Og så fandt vi en helt anden celle, som ikke er så meget vel beskrevet tidligere, som vi også fandt, vi kan også i kontakt med en anden forskergruppe, som også havde fundet den her lignende celle. Og vi besluttede for at kalde den for sort celle. Så den kaldes for sort celle. Og det har vi fundet på. Og så fandt vi så ud af, at efter lidt senere i udviklingen, så bliver den her fedtcellen enten til en hvid fedtcelle eller en brun fedtcelle. Og det kommer an på, hvad den kommer fra. Så om det kommer fra en brun fedt, så bliver det en brun fedtcelle. Og om det fra en hvid fedt, så bliver det en hvid fedtcelle. Ja. Men vi synes, det var ret interessant, at på tidlig stadie, så ser det ud til, at cellerne fra de her forskellige depoter, det er faktisk ret så ens. Og vi kan også se, at hvis vi farver det for markør for den her tidlige fedtcelle og den sort celle, så var det som, at det var helt to helt forskellige populationer af celler. Og det kan I måske se her,
i den her sidste billede, hvor vi har begge to sammen, lagt sammen. Vi fandt også ud af, at de her svortceller, det er virkelig gode til at producere proteiner, der bygger op et netværk, som cellerne kan være i, som holder fast på cellerne. Og det danner så en struktur for fedtcellerne. Så vi vil finde ud af, om fedtcellerne og svortcellerne kommer fra den samme stamcelle, eller om det er to forskellige stamceller. Så vi gjorde et eksperiment, hvor vi tog en sådan her celleplade, som jeg lige har sendt rundt, men med meget mindre brunner i, og i hver brun havde vi kun én eneste celle. Og så voksede vi dem op, og det tog lidt tid, fordi det skal dele sig mange gange. Det deler sig som en gang om døgnet, så det tog lang tid, men så fik vi de her celler til at dele sig, og så kunne vi differentiere dem. Og så kunne vi faktisk se, at der var begge populationer i de her brunene, og det betyder jo, at det kommer fra det samme stamcelle. Jeg kan også vise dig her med farvning, som vi gjorde, at vi har svortceller og fedtceller, og begge to i de her klonede celler. Så det synes vi er meget spændende, for det betyder jo, at det er en split af de her, mellem de her stamceller. Det kan enten gå den ene vej eller den anden vej. Og hvad det er, som regulerer det, det prøver vi nu at finde ud af. Vi kan også se det som, at fedtet er en by, og det er svortcellerne, der bygger husen, og det er så fedtcellerne, som bor i husen. Og så har vi det her samarbejde, som virker ret så godt, så vi tænker også, at i et sundt fedt, så har vi en balance mellem de to celletyper. Og så har vi den der situation, hvor vi har en insulinresistens, og hvor vi har problemer med stofskifte, og der er vi måske en by, der ikke fungerer så godt. Og vi ved også, at der har vi måske et hvidt fedt, hvor vi har inflammation. Og vi har et brunt fedt, som er inaktivt. Og måske er det faktisk en ubalance mellem de her to fedtcelletyper. Og det er noget, som vi er meget interesseret i. Det ved vi ikke. Det er noget, vi en hypotese, som vi arbejder med lige nu. Det vil jeg lidt slutte af med. Og så vil jeg give en lidt opsummering, hvad vi har talt om i dag. Vi har talt om brunt fedt i mennesker, som er rigtig godt til at tage sukker og fedt op fra blodet, og det forbruger energi. Og det gør det jo, fordi det producerer jo varme i sin mitokondrier. Og det er også sådan, at hvis man har brunt fedt som voksen, så har man faktisk mindre risiko for at få diabetes. Vi har også talt om sårende brune fedtstamceller, som vi har fundet omkring nyrerne, som man måske engang i fremtiden kan aktivere. Og vi har talt om vinterbadning. Og vinterbader, det er gode til at håndtere sukker. Og det har også set ud til, at det har en lav stress under søvn. Og måske en bedre søvn, faktisk. Jeg har også talt lidt om bradykiner, som er signalmolekyler fra brunt fedt til resten af kroppen. Og så har jeg talt om vores aller nyeste fund, som er de her to celletyper, den tidlige fedtcelle og svortcellen. Og så vil jeg slutte af med at sige tak til min forskergruppe og Susanna Sørberg, som har lavet den her vinterbadestudiet. Nej, Jesper Sand, som har lavet nyrefedtstudiet. Og så har vi jo Birgitte og Nagendra og Carla. Og også Alex, som har været med til den her svortcelle, tidlig fedtcelle-studie. Og også flere samarbejdspartners. Og så vil jeg også nævne Søren Nielsen, som er min meget, meget tætte samarbejdspartner. Også min mand. Og også ham, der har pakket det her fedt. Og han har også været med til det hele. Og så vil jeg sige tusind tak til jer, fordi I lyttede til mig.